Jamen det negative stoffer, det er, at du flygter fra den virkelighed, du lever i. Du bliver en anden person, end den, som du egentlig er. Og du begynder lige så stille at tro på, at den person, du er, når du tager stoffer, det er den rigtige person. Og så bliver du hele tiden ved med at jage den følelse, som du fik, da du startede med at tage stoffer. Og den vil du blive ved med at gå efter, og det bliver dyrere og dyrere, og du kommer til at miste flere og flere venner og bekendtskaber omkring det. Og ja, altså, der er mange skadevirkninger ved det. Man kan dø af det, du kan miste din åndsevne, du kan få en psykose. Ja, der findes mange forskellige, kan man sige, bivirkninger af at tage stoffer, ikke? Så listen er rigtig lang af negative konsekvenser for at tage stoffer.